småkede mig lidt, for at være helt ærlig. Hvad fanden skulle jeg lave? Jeg kom til at spille fire meget simple akkorder på mit klaver. Det blev til en sang, der hed Engel. Og hvis I har lyst til at synge den, så vil jeg rigtig gerne synge den for jer lige nu.